Hej rejserne! I dag jeg er inviteret til informationsmåle angående vores krudstogsklub. Derfor jeg vil gerne vise dig, hvilken materiale jeg kommer med. Først jeg skal have visitkort. Det er vigtigst til mennesker får min telefon og kontakt. Bagefter jeg har informationshæfte på engelsk og informationshæfte på dansk. Derfor det kan være mennesker fra Danmark, fra Estland, fra Ukraine, som vil gerne høre mere om vores krudstogsklub. Så fuld informationsbog dybt om vores krudstogsklub og hvordan du er medlem der og hvordan klubben virker her i Danmark. Og selvfølgelig jeg skal have computer med. Og det er det. Du mangler ikke mere. Det er alt. Og det er min opgave. Komme og snakke med mennesker. Det er meget nemt. Måske du vil gerne også vide, hvordan arbejder vores krudstogsklub her i Danmark. Du kan godt ringe til mig her på telefonen. Eller kan på min hjemmeside også her. Og jeg kan godt kontakte dig, og vi laver aftale, hvornår vi mødes, og jeg fortæller dig meget dybt, hvordan virker vores krudstogsklub her i Danmark. Vi ses, og mit navn er Andres. Farvel.